I den her lange video vil jeg vise, hvordan du super let frem og tilbage på pinden kan strikke dig selv et par fingerløse vanter her. Og de har mønsterstrik her på forsiden, og er du helt ny strikker, så kan du bare lade være med at strikke mønsterstrikket og bare strikke glat strik. Men du kan også se med og se, hvordan jeg gør. Og under videoen, der kan du hente opskriften helt gratis. Og jeg viser både, hvordan jeg slår op, hvordan jeg strikker, og hvordan jeg syr sammen. Det her, det er altså en ultra, ultra lang video under temaet snak og strik. Jeg strikker med 3 tråde garn, 2 tråde tilia, altså silkemohair, en lækker grøn og en lækker gul. Og så strikker jeg med en tråd glimmergarn, den der hedder Paya fra Filgolana. Og alle garner, de er fra Filgolana. Udover det, så strikker jeg her på pin 5,5. De 3 tråde her, dem holder jeg sammen. Og jeg skal bruge en lang ende, når jeg slår op. Og et triks til, at du ikke løber tør for garn, når du skal slå op, det er, at du først lige har stykket, du skal hæfte med. Og fordi jeg gerne vil bruge mit til at sy sammen med, så gør det lige lidt ekstra langt. Og så vikler du det antal gange om pinden, at du skal slå masker op. Og her der skal vi slå 31 masker op. Så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 og 31. Og læg mærke til, at jeg har slået dem op på sådan en lang række her. Sådan der, så tager jeg det af. Så ved jeg, at min garnende, den er lang nok. Og så går jeg i gang med at slå op. Jeg tager den lange tråd her og holder i hånden, og så lægger jeg ellers hen over tommel og pegefinger og tager ned og holder sammen med det andet. Så tager jeg min pind her og lige siger, shup, så har jeg min første maske. Og så er det ellers helt almindelig krydsopslag. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Noget af det, du kan lægge mærke til her, når jeg slår masker op, det er, at jeg, når jeg slår masken op her, så når jeg kører den op på pinden her, så kører den ikke helt stramt ind på her, og jeg kører den også helt op på pinden. Det var vist 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 og 31. Sådan der. Og så tæller jeg lige efter. Og når jeg har det der lille stykke der mellem mine masker, så er det for at sørge for, at de ikke bliver for stramme. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 10, 30 og 31. Det var godt. Og så har jeg min lange ende her til at sy sammen med. Og så kan jeg ellers bare gå i gang med at strikke. Jeg beklager, at lyset i den her video her, det bliver skiftende, fordi jeg optager videoen af flere omgange. Og lige nu, der brager solen ind fra mit vindue, og jeg kan ikke rigtig kontrollere skyggen her fra min arbejdsplads. Så
Nu er jeg klar til at strikke ret. Nu skal vi i gang med at strikke hulmønstret her. Og som du kan se, så har jeg på den første fingerløse bande, der har strikket mønstret herover, tommelen, og så det her, det er bunden, altså håndfladen. For at gøre det modsat på den anden, så strikker jeg glat strik hen over her og laver tommelen, og så strikker jeg mit mønster herover sidst på pinden. Men nu skal vi lige sætte op til det. Mit mønster, det går over 15 masker, og jeg har 31 masker på min pind. Så jeg har taget sådan to markører her, og jeg er på retsiden. Det er tydeligt at se, og I kan også se farven meget mere tydeligt nu her, hvor at jeg ikke har solen bragende ind af vinduet. Så jeg strikker lige 15 masker her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så kan jeg mærke, at der er galt med noget her igen. (laughs) 11, 12, 13, 14 og 15. Sådan der. Det var bunden af handsken, altså håndfladen. Så sætter jeg en markør her, strikker en, og sætter en markør igen. Den her ene maske her, den vil på et tidspunkt blive til flere masker. Det er der, vi kommer til at strikke vores tommelfingerkile. Men allerførst, så skal vi strikke mønstret en gang, inden vi laver kilen. Og jeg har sat mine markører for, at det er nemt at snakke imens, så jeg ikke kommer til at strikke for langt. Og så er det også nemt at få startet op her på diagrammet. Diagrammens første pind er for vrangsiden af. Og fordi jeg har sluttet herhenne på en ret pind, så strikker jeg lige ret og vrang tilbage, før jeg er der. Så jeg strikker her en pind ret hen over det hele. Og så skal jeg strikke en pind vrang efterfølgende. Kan lige se, at jeg lige skal gøre lidt her. Sådan der. Så vælter kameraet forhåbentlig ikke. Vi får se. Jeg prøver at komme ind midt i billedet igen. Jeg har det med at glide sådan lidt ud af billedet, og det er ikke med vilje. Det er fordi, at jeg har min tripod her inde bag ved mig, hvor min telefon den er på, og så strikker jeg gennem, altså jeg ser gennem telefonen og ser, hvad jeg strikker. Så det er derfor, jeg godt kan ryge lidt ud. Det er, når jeg sidder og snakker, og i virkeligheden slet ikke kigger på mit striktøj. Og nogle gange med det, jeg laver, så er jeg også nødt til at kigge udenom, for jeg ikke kan se det ordentligt igennem. Det beklager jeg allerede på forhånd. Jeg er på vrangsiden nu, og nu skal jeg jo strikke glat strik, så derfor så går jeg over til at strikke vrang. Der findes flere forskellige måder at strikke vrang på, så hvis man lige umiddelbart tænker, det ser mærkeligt ud, sådan som du strikker vrang, Charlotte, så er det bare, fordi du strikker vrang på en anden måde. Det er helt okay. Begge dele er lige gode. Alle tre dele. Fire. Hvor mange der nu end findes. Sådan der. Og jeg strikker vrang hen over alle masker lige nu. Sådan der. Så. Jeg er spændt på, om du strikker vrang ligesom mig. Eller om du strikker vrang på en helt anden måde. Du må gerne skrive i kommentaren nedenunder, hvis du strikker vrang, ligesom jeg gør, eller hvis du gør det på en anden måde. Sådan der. Nu kan jeg mærke, at nu kommer garnet tættere og tættere på. I kan se lige om lidt, så kommer det ind i billedet. Det er også et så fast, så jeg ikke lige hiver. Jeg trækker altid mit garn inden fra midten af, sådan så mine garnnøgler de ikke ligger og triller rundt. Men nogle gange, så med det her mohair her, så sidder det lidt fast inde i nøglet, og så kommer det ikke rigtigt. Så trækker man det bare tættere og tættere på, så løber det ikke rigtigt ud af nøglerne. Så må man lige fikse det lidt. Der er fordele og ulemper ved alt. Det triller ikke rundt. Det er fordelen. Sådan der. Hvis man har besluttet sig for at strikke fra indenfra af i et nøgle, kan det være en fordel. For eksempel hvis man strikker i merino særligt, og gør det over hele sit projekt. Fordi hvis man lige pludselig skifter til at strikke udefra af i et nøgle, så kan man faktisk på nogle garn, afhængig af hvordan de er spundet,
så man faktisk ser en lille smule forskel i maskerne. Sådan der. Så skal jeg i gang med diagrammet, og jeg får lige flyttet mine garnnøgler ud. Jeg starter jo, jeg har strikket den første pind hernede, der var vrangpinden, og det var bare vrang over alle masker. Og den vrangpind læser man herover fra venstre mod højre, og retpinden den strikker, eller læser man fra højre mod venstre, og man begynder nedefra af i sådan et diagram her. Den her runde cirkel her, den betyder slå om. Trekanten her med et ben ind nede i midten her, det er en dobbeltcentreret indtagning. Det er altså en indtagning, hvor man strikker tre masker sammen. Herop der har vi en indtagning, der peger mod venstre, og her der har vi en indtagning, der peger mod højre. Men her på den første pind, når vi kommer til vores mønster, så skal vi strikke tre, slå om, lave en dobbeltcentreret indtagning, slå om, strik tre, lave en omslag, dobbeltcentreret indtagning, slå om og strik tre. Sådan der. Og jeg skal jo ikke gøre det, før jeg kommer herhen forbi, for jeg er jo ved at strikke den anden handske her. Så jeg strikker bare glad derudad. Tju hej, hvor det går. Når jeg strikker anden maske, så strammer jeg altid lige lidt op. Fordi så kan se her, prøv at se her, hvad der sker. Når jeg strammer her, man kan så tydeligt se det. Så strammer man også lige første maske, og så bliver kanten herude meget pænere. Og jeg gør det først, når jeg strikker anden maske, for hvis jeg gør det, når jeg strikker første maske, så løsner det sig lige så snart, jeg strikker anden maske. Sådan der. Og så er det flytmarkør, en ret. Jeg skal ikke gøre noget ved tommelkinden, før jeg har strikket mønstret en gang. Så var det tre ret. 1, 2, 3. Slå om. En dobbeltcentreret indtagning. Og det er som om man vil strikke den ret, men bare løfte dem af, to masker sammen. Og en ret. Du skal nok få en mere at se. Du får mange at se, for det er jo slow knitting TV det her. Og fordi at jeg har en tendens til, at masken herovre, den godt kan blive lidt mindre, så slår jeg bagom her, for jeg vil gerne have, at den er et perfekt spejl til den herovre. Og når jeg strikker hulmønstre, så er det faktisk altid det, jeg gør. På den ene side, der slår jeg om foran, og på den anden side, der slår jeg om bagom. Så jeg lige 1, 2 og 3. Slå om. Dobbeltcentreret indtagning. To masker. Løftes ret, løs af sammen. En ret. Træk over. Slå om. To ret. Nej, tre ret. Sådan der. Og på vrangsiden, og alle vrangside pinde her, er det bare, som maskerne de viser. Altså bare vrang. Nu har jeg jo valgt at strikke gul, grøn og pink sammen. Og det synes jeg jo er en super flot farvekombination, der er totalt meget spræl på, og det er ret vildt. Det er nogle gode, glade farver. Hvilke farver kunne du forestille dig at strikke sammen, sådan tre tråde her? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Vi er jo alle sammen meget forskellige, og det der med farver, det er jo virkelig noget med personlig smag at gøre, og der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Det handler så meget om, hvad du godt kan lide. Og jeg kan enormt godt lide, der er lidt knald og tjubang på farverne. Særligt når vi når vinterhalvåret, der jo er lidt kedeligt i det. Jeg kan også godt lide brændte efterårsfarver. Men når vi sådan når januar, februar, marts, så er jeg sådan helt, helt sulten efter gode, sunde, klare farver. Så kan mit øje næsten ikke klare mere trist og gråt. Så det er faktisk hovedårsagen til, at jeg har valgt at strikke dem her i de her farver her. Og så fordi, at jeg var til sådan et strikkedesignmøde hos garnfirmaet Filgolana, dem der har lavet de her garner. De er jo netop udkommet med det her glimmergarn, Paya. Og der var vi en masse, der mødte sammen og strikkede prøver og snakkede og hyggede os og legede med det her garn og drak vin og spiste ost og chokolade. Det var rigtig lækkert. Og der var der en, der netop lavede en kombination, hvor den her grønne her var i, hvor jeg bare tænkte, wow,
det vil jeg også. Og så blev det her, det blev min kombination. Jeg tror, hun havde en grå i, og så også en lyserød. Jeg er lidt i tvivl, om det var den lyserød eller en anden farve. Så, ja. Nu er vi nået her til fjerde pind. Og der siger den to ret. Indtagning til venstre, slå om, en ret. Slå om, indtagning til højre, en ret. Indtagning til venstre, slå om, en ret. Om, slå om, indtagning til højre, to ret. Så vi kører. Jeg lægger den lige herop, så kan jeg se den. For det kan jeg ikke huske i hovedet. Meget kan jeg huske i hovedet, men ikke det. En, to. Kommer indtagning til venstre her. Den kan man lave på mange måder. Jeg foretrækker at stikke ind i masken sådan her. Lad den blive på pinden. Stik ind bag den næste maske. Og strik igennem. Og så er det slå om. En ret. Slå om. Indtagning til højre. Det er den nemme. Det er nemlig bare to ret sammen. Sådan der. En ret. Indtagning til venstre. Zyp. Zyp. Sådan der. Slå om. En ret. Slå om. Indtagning til højre. Og så er det to ret. Og fordi det her, det er rigtig langsom tv, strikke tv her, så tager jeg lige en tår her af min kaffe. Jeg er til en god kaffe latte, en god espresso. Prøv at se her. Kan du se, hvad jeg har gjort? Jeg har strikket forkert. Jeg strikker lige baglæns. Det får du med. Så kan du også se, hvordan jeg gør det. Mønstret, det skulle strikkes herover. Det er fordi, jeg lige har strikket den anden. Sådan her. Så ligger maskerne rigtigt. Men med det næste, den her indtagning til højre her, når man, der stikker jeg ind i maskerne her bagfra for at få dem på pinden og trækker. Og så kan jeg se stadigvæk, de ligger ikke helt rigtigt. Prøv at se den her. Kan du se den her? Den ligger forkert. Det bagerste ben bliver pludselig det forreste, så den vender jeg lige. Sådan der. Så er det bare den almindelige indtagning. Der sker ingenting. Omslaget. Bøb. Og så er det den her igen. Hvad jeg lige stikker ind her bagi. Uanset om jeg stikker ind foran eller bagi, så er det galt. Men man, jeg gør det bagi, fordi så får jeg den bagerste maske på pinden, hvor den skal ligge. Og så kan jeg bare lige vende den forreste. Sådan der. Og så er der ikke nogen omslag. Godt, godt. Nå, jamen, jeg er til sådan en god espresso. Stærk god espresso. Og så en masse dejlig varm skummet mælk i. Og jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at jeg bare drak et par kopper om dagen. Jeg drikker flere. Og nogle gange så prøver jeg også at bytte ud med en god te. Det lykkes bare aldrig rigtigt, for det giver ikke helt det samme. Så hvis du kender en god te, der gør det samme som kaffen, altså giver et god spark energi, så siger endelig til. Sådan der. Så var der altså indtagning til venstre. Der var jeg lige ved. Sådan der. Slå om. En ret. Slå om. Indtagning til højre. Skal jeg lige se, den er god nok. Ja. Det er som om, der er noget, der er lidt forkert her. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan blive ved med at strikke forkert. Men det lykkedes da for mig. Det kunne godt være, at jeg ikke skulle undervise i at strikke. Pjat, spøg til side. Sådan der. To ret. Så jeg kan også bare, hvis jeg ikke gider vente den, så kan jeg bare strikke den sådan her. Så har jeg strikket den helt almindeligt. To ret. Indtagning til venstre. Slå om. En ret. Slå om. To ret sammen. Og nu skal jeg vise dig herover, hvordan jeg kunne se, at jeg havde lavet
noget forkert. Den næste maske, jeg skal strikke her, den er jo ret. Og herover på mit papir her, der er ikke nogen omslag under den, eller noget som helst, den har været strikket ret hele tiden. Og jeg havde jo et omslag under. Nu kan du se her, der er ikke noget omslag under. Den er strikket ret. Heldigvis. Sådan der var det rigtigt nu. Spænding til venstre. Det kan godt være, at du sidder og kigger og tænker, at det der, det ser da lidt besværligt ud, Charlotte. Den er faktisk kun besværlig, når man laver den gennem kameraen. Når jeg laver den ellers, hvor jeg sådan ligesom har god føling med det, der er den meget let at lave. Sådan der. Nu skal jeg så strikke tre pind glat, altså en pind vrang, en pind ret og en pind vrang. Sådan der. Så jeg strikker to vrang, strammer, og så strikker jeg bare pinden ud. Og jeg gør det samme, når jeg strikker ret. Der tror jeg måske bare, jeg har glemt at sige det. Og her der kan jeg se, at jeg har også glemt at slå den anden vej om pinden, så mine huller de bliver uens. Så jeg vender lige mit omslag her. Sådan der. Og strikker det vrang her. Herover der vender det rigtigt. Og så kommer jeg til igen, hvor det vender forkert, for jeg sad og snakkede i timen. Sådan der, strikker det her. Shup. Det der med omslaget, det vil jeg lige komme mere ind på næste gang. Altså, når jeg når til det igen, når jeg har strikket min pind ret og min pind vrang. Så vil jeg fortælle lidt mere om det her med, hvorfor jeg gør det her med omslaget. Sådan der. Det her det bliver jo en enorm lang YouTube-video, og jeg har faktisk aldrig nogensinde lavet en video på den her måde her før. Og min inspiration til den, den har jeg fra mine to norske kollegaer, Arne og Carlos, der sidder og snakker og fortæller, mens at Arne han strikker. Og Arne han strikker altid næsten et helt produkt, imens de sidder og strikker deres program er ret langt, og jeg synes faktisk, det var rigtig hyggeligt. Så derfor så tænkte jeg, det har jeg også lyst til, fordi jeg elsker at lave de her strikkevideoer. Og nogle gange, så synes jeg faktisk, at det går så hurtigt med dem. Man når ikke rigtig noget som helst. Og der er også tit nogen, der spørger, har du ikke nogen, hvor du går lidt mere i dybden? Se, 1, 2. Stram. Sådan der. Så jeg tænker, det er det, der kommer nu. Og jeg kan jo sige, enten så er man til det, eller også så er man ikke. Altså, ja. Kommer ind på, om man synes, det er interessant, det jeg fortæller. Arne og Carlos, de er i hvert fald interessante, men de oplever også noget deroppe i Norge. Den sidste, jeg har set her, der var de nærmest snit inde. Så det var lidt hyggeligt. Så fortalte de om, hvordan at strømmen var gået, og de havde været ude og stå på ski. Jeg skal nok lige linke til den. Den var faktisk rigtig hyggelig. Sådan der. Det var bare ret derudad nu. Det er rigtig nemt. Så kan man virkelig sidde og snakke sammen. Så forskellen på det, de gjorde, det er bare, at de bare filmede ned på Arnes strik en gang imellem. Og så lidt på dem begge to. Altså, der var ligesom klippet lidt i det. Sådan gør jeg det ikke. Her der får du bare mine hænder. Så. Og så kan jeg jo dybest set sidde her i pyjamas, hvis det var det, jeg havde lyst til. Men det gør jeg faktisk ikke. Jeg er faktisk iført helt almindelig pænt tøj i dag, fordi det er jo en helt almindelig arbejdsdag. Så ja, jeg har faktisk været uden for døren. Så jeg er ordentligt klædt på og har sat håret. Det er ikke hver dag, det sker. Hvis jeg kun skal være indenfor. Det er lidt en hemmelighed, og så alligevel ikke. Så kan jeg faktisk godt lide at have pyjamas på til langt op på dagen. Faktisk lige indtil min datter leger, hun kommer hjem næsten. Hun er 2. Og så er det ikke altid lige håret bliver sat. Jo, nogle gange så er det bare sådan en knold oven på håret. I ved, sådan en morknold. Nogle gange så har jeg også sovet med den. Så jeg slet ikke nået at sætte den endnu. Så er den sådan godt ule.
Så, men i dag, der har jeg sat hår over det hele og har et hårklemme i. Så det hedder vel en hårklemme og et spænd, ikke? Jo. Sådan der. Nu er vi ved at være ved vejs ende her. De markører, jeg bruger, de er en gave, som jeg har fået af søde Knit We Do. Det er jo også en kollega, jeg har. Vi sidder i sådan et fællesskab sammen med de danske strikdesignere. Nogle gange så er jeg så heldig, at hun sender mig sådan nogle enormt dejlige gaver. Jeg kan rigtig godt lide dem. De er fra Coconuts, og de har lavet mange forskellige slags, de her Coconuts her. Så, men jeg kan rigtig godt lide de her ringe her. De passer godt på pinden, og så synes jeg, de er pæne og farvestrålende og får sig mange forskellige farver. Så nu er noget her til pin 8. Og der skal jeg jo både lave indtagning til venstre, omslag, omslag, dobbeltcentreret indtagning, omslag, omslag og indtagning til højre. Nu skal jeg huske at strikke henover det første her. Sådan her. Jeg har jo lavet utrolig mange Facebook live, hvor folk de sidder og ser med, mens jeg strikker, og de kan godt have varet op til en time. Men det her med at sidde og strikke og filme sig selv strik og sidde og snakke, og der ikke er nogen, der ligesom snakker tilbage, imens jeg snakker, det er faktisk en lidt underlig fornemmelse. Så ja, jeg vender mig vel til det. Så er det en ret, indtænding til venstre, zup, sådan der, slå om, tre ret, en, to, tre, og prøv nu at se her. Her der lavede jeg bare indtagning og slå om. Og her, fordi jeg gerne vil have, at det her hul herover er ligesom det her hul hernede. Så her, der gør jeg det modsat. Så der slår jeg forom, forom, bagom, bagom. Så vi nåede nu her til den dobbeltcentrerede indtagning, omslag, dobbelt. Centreret indtagning, to masker ret, løs af sammen, en ret, træk over, omslag bagom, tre ret, to, tre, omslag bagom, og en indtagning her, sådan der. Strækker jeg lige lidt ud i det, sådan der, så har vi vores omslag her, der peger mod højre. Og herovre på den anden side, der peger omslagene til venstre. Og det ser jo så sådan her ud, når de bliver strikket. I kan se, mine huller, de er nøjagtigt lige store. Og det er nogle gange, at de ikke bliver det, når man laver sin omslag. Men hvis man gør det her med at lave omslagene. Det er særligt, når man er op af de her. Altså den dobbeltcentrerede eller en maske bare. Hvis der bare er en maske imellem, som der også er her, det er her, det bliver problematisk. Det er her, det er vigtigt at få snået dem hver sin vej. Og den første, den snor jeg forom, og den anden, den snor jeg bagom. Og så herop, der er der jo så lige en undtagelse, fordi der er det den her over, der er bestemmende. Og der kunne jeg jo så have startet med bagom, forom, bagom, forom. Men jeg valgte at sige forom, forom, bagom, bagom. Sådan. Ud på spidsen med det. Og så når jeg kommer til den her, der ligger bagom. Se her, den trækker også masken lidt mere op på pinden. Men der kan I godt se, der er benet her. Det er bagved. Så det er benet her bagved, man skal strikke. Så derfor går jeg bare lige ind under det her. Og strikker det vrang. En drejet vrang er det i virkeligheden, man strikker her. Vi har en her igen. Drejet rang. Altså bag om begge tråde. Ind bagfra. Tag garnet med over. Og igennem. Syp. Sådan der. Hvis jeg bare strikkede det igennem det forreste ben, så ville jeg lukke masken. Så ville der ikke være noget hul. Og så forsvinder blonde-effekten ligesom.
Det nye glimmergarn fra Filgulana peger ind her. Den fås i, mener jeg, 12 farver. Måske flere. Faktisk nok flere. Selvfølgelig de klassiske guld, sølv og bronze og en sort. Men så findes den også i blå og i nogle forskellige pinke. Og jeg er jo ret vild med de her med lidt farve på. Desværre er der ikke nogen grøn. Desværre er der ikke nogen lilla. Endnu. Men Filgulana er jo kendt for, at de tit kommer med nye farver. Så er jeg her ved den sidste mønsterpind. Og den er jo bare en lille smule modsat af den her nede, fordi der har vi omslaget før. Så strik hen over ryggen her, håndryggen. To, stram. Og så, når vi skal i gang med mønstergentagelsen igen her bagefter, så skal vi også til at strikke tommelkile. Vi gentager på de her handsker her, der gentager man mønsterrapporten 3 gange i højden. Så jeg siger 1, 2, slå om, indtagning til venstre, en ret, indtagning til højre, eller indtagning til venstre hedder det, det andet var en indtagning til højre, slud og røvl, siger jeg det, bum, slå om, en ret, slå bagom, indtagning til højre, indtagning til venstre, slå bagom, en, aha, nu tænker jeg lige, der er noget galt her, for se, jeg har 3 masker tilbage, og jeg skulle kun have 2, så jeg må lige ud og finde ud af, hvor er det gået galt. Sådan der, jeg strikker jo bare baglæns, glad derudaf. Sådan, ja, jeg tror faktisk, det kan være her omkring. Ja, jeg havde omslag. 2 ret sammen. Hov, nu tabte jeg også en maske. I får det hele med. To ret sammen her. En ret. Så er det den her indtagning til venstre. Slå om, en ret, indtag, nej, en ret, slå bagom, indtagning til højre, sådan der, en ret, indtagning til venstre, slå bagom, 2 ret. Okay. Så se, jeg gjorde det samme igen, ligesom jeg gjorde herop. Så sagde jeg forom, forom, bagom, bagom. For mig der er det bare lettest at huske på den måde, og det er resultatet i den sidste ende er absolut lige så fint, fordi det er de her 2, der ligger her, der er de vigtige. Og jeg kunne i virkeligheden også bare have slået den her forom, men ja, der bliver jeg sådan lidt underlig. Så er det en vrangpind her. Den her drejerang. Sådan der. Hvis man nu bare er landet her på kanalen og denne her, man tænker, hvem er det overhovedet, du er, dame bag hænderne? Så hedder jeg Charlotte K. Jeg er strikunderviser og strikdesigner. Jeg skriver strikkebøger. Jeg laver en lang række online og offline strikkekurser. Jeg underviser stort set rundt om i hele landet. Hele Norden, hele Skandinavien. Jeg har endnu ikke været i Tyskland, England eller USA og undervise, men jeg har været på Færøerne, jeg har været i Norge, jeg har været i Sverige. Ja, det næste jeg skal her, det er til Fanø, hvor jeg både har stand, og jeg skal undervise, og jeg skal holde foredrag. Mine mest populære online kurser er dem, der hedder Strikkebootcamp, og den jeg har, der hedder, hvad hedder det, online sommerstrikkeskole og online vinterstrikkeskole, hvor emnet i talende stund
er patent på dem begge, og de kører, som sagt, sommer og vinter. Så skriver jeg en lang række undervisningskompendier, som man også kan købe i min shop, og dem skal jeg også nok linke til herunder. Men det allerførste link, du finder her under videoen, det er opskriften til demme her, som du kan hente helt gratis. Sådan der. Så har vi gentaget mønsterrapporten første gang. Det næste, vi skal i gang med her, det er tommelfingerkilen. Men det er jo ikke sundt at sidde og strikke alt for længe. Derfor så holder jeg en pause nu her. Og du kunne jo også holde en pause, og så kunne du se min video. Jeg linker til den heroppe i det lille i. Min video om at lige få lidt træning for de ømme strikkefinger. Nu er vi nået til, at vi skal strikke tommelkile. Og det betyder altså, at vi skal have lavet nogle udtagninger her til tommeltotten. Der kommer altså flere og flere masker på pinden. Og samtidig med det, så skal vi stadigvæk blive ved med at strikke vores mønster herovre. Jeg har gjort det så let, så at nu er du bare dernede, hvor du skal starte forfra på mønstret. Så nu skal jeg lige se her. Bum, bum, bum. Jeg skal strikke en ret og en vrangpind uden at strikke mønster. Så det gør jeg. Så. Men lige om lidt, så kommer jeg hen til, hvor jeg skal lave min tommelkile. Og vi er jo nu sådan cirka næsten halvvejs færdig med den her ene halve halvvante. Sådan der. Jeg flytter min markør, og så laver jeg den første udtagning her. Den gør jeg ved at hente længden bagfra, og så stikker jeg ind i den her og strikker den helt almindelig ret. Sådan der. Så strikker jeg ind. Og herover i den anden side, der henter jeg den forfra. Så har jeg nemlig lavet to spejludtagninger. Sådan der. Og den jeg lavede her til sidst, den peger til venstre. Og den jeg lavede først, den peger til højre. Sådan der. Og så har jeg jo en pind uden mønster, så det er jo dejligt nok. Sådan her. Det er en stor fordel at kunne lave sine ind- og udtagninger, så de peger til hver side og kunne forskellige slags. Og måske er du slet ikke der i dit strik endnu, hvor du tænker, skal jeg have mere end en slags ind- og udtagninger. Men på et tidspunkt, så når du dertil, hvor det er, at du har fundet ud af, at det er faktisk det, der er med til at gøre strikket ekstra flot og ekstra lækkert. At gå fra at være sådan i hjemmestrik og se hjemmestrikket ud til at være super flot håndstrik. Sådan der. Lidt ligesom hvis man tegner og maler, så starter man bare ud med noget helt almindeligt kopipapir måske og nogle farveblønder fra Brugsen eller Søsterne Grene. Og på et tidspunkt så udvikler det sig, så køber man noget lidt lækre papir, og så køber man nogle lidt lækre farver. Sådan er det også med strik. Så køber man lidt lækre garn, lidt lækre pinde, lærer lidt flere teknikker og bliver dygtigere og dygtigere. Og sådan er det vel alting, eller med alting her i livet, som man holder af, og man gerne vil blive dygtigere til. Jeg har det selv sådan med madvarer. Altså, jeg er virkelig, virkelig glad for gode råvarer og god mad. Og jeg er rigtig dårlig til kedelige råvarer, kedelig mad, og ja, det er ikke lige mig. Jeg kan godt lide at stå og bruge noget tid på, det bliver ekstra lækkert og nogle gode råvarer. Og så har jeg det også med mit striktøj. Jeg kan godt lide at bruge lidt ekstra tid på det. Og jeg kan også godt lide at arbejde med gode materialer. Og derfor så er jeg faktisk sådan super glad for garnet for Filculana, fordi det er dejlige gode materialer, og det er til en god pris.
Det er jo ikke det billigste garn, men det er bestemt heller ikke det dyreste. Det har sådan en god, et godt midterleje. Sådan, det ligger sådan godt lige midt imellem det hele. Og det synes jeg, det er dejligt, at man kan få et super godt kvalitetsgarn til en overkommelig pris. Sådan her. Filculana, de har jo også en masse gratis opskrifter på deres hjemmeside. Og også nogle, jeg har lavet. Der kan man gå ind på deres hjemmeside. Den skal jeg også nok linke til herunder. Og så klikker man på designer, og mit navn, det er Charlotte Kåre. Og så kan du se de designs, jeg har lavet for Filculana. Og der er sindssygt mange flotte designs. Filculana, det er et lille dansk firma. Og Nana, der ejer det nu, overtog det sådan cirka samtidig med, at jeg skrev min første bog lidt før. Fordi hun skrev til mig, at hun gerne ville sponsere garn til min første bog. Og det er sådan, at vores kollegiale venskab er opstået. Sådan her. På vrangpinde, der strikkede jeg jo bare henover. Og nu her, nu er jeg for retsiden igen. Så laver jeg igen mine udtagninger til tommelkil herover. Udtagning til højre. Syp. Og herover. Der er det udtagning til venstre. Og nu kan du godt se, hvad fidusen var med at sætte de to markører. Og samtidig med, så er jeg også nået her til pin 2 i mit diagram, hvor jeg siger 1, 2, 3, slå om, dobbeltcentreret udtagning, bum, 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 sådan der, slå bagom, 1, 2, 3, slå forom, dobbeltcentreret indtagning, to masker ret løs af, en ret, træk de løse masker henover, slå bagom og tre ret. Jeg har samarbejdet med Filculana, siden jeg startede med at skrive opskrifter, og da jeg begyndte at holde mine første workshops, der var det også alt sammen i Filculanas garn, når jeg holdt workshop. Jeg købte simpelthen garn ind til at have med ud på workshops fra Filculana. For jeg var så glad for garnet og synes, at det var det, der var lettest at lære at strikke de teknikker i, jeg nu havde med. Så ja, det har vist været garnkærlighed for første garngrams. Deres sokkegarn, Aveta Classic, det er helt klart en af mine favoritter. Og ja, så er jeg jo helt vild med den her mohair og glimmergarnet også for den sags skyld. Fordi det kommer i nogle super fede farver. Og så er Nana, der har firmaet, bare rigtig god. Altså, hun er sød og rar og dygtig og hjælpsom. Og jeg kan rigtig godt lide samarbejde med folk i branchen, som der er. Gode og rare og hjælpsomme. Og dem, der ikke er det, dem der bare tager og tager og tager, uden nogensinde at give noget igen, dem samarbejder jeg ikke så gerne med. Eller i hvert fald indtil jeg finder ud af, det er sådan, så gider jeg ikke rigtig arbejde med dem igen. Så ja, sådan er der jo så meget. Men de fleste firmaer, de er jo heldigvis super gode og super rare. Og ja, det er jo faktisk mest de store udenlandske, der kan være svære at samarbejde med. Et japansk brand med base i Tyskland, jeg vil ikke nævne deres navn. Skulle jeg engang bruge noget garn til en bog, og det er sådan så, at når etablerede designere skriver opskrifter og så videre, så når de skriver de ud til garnfirmaerne om garn til projektet, og så er kutumen, at man får sit garn, fordi man er jo en god ambassadør for garnet, og det er god reklame også. Eller at man køber, og man så får pengene refunderet efterfølgende. Det er lidt forskelligt, hvordan det er. Nogle gange så skal man købe garn, og så bliver det refunderet, når opskriften er udkommet. Det er meget forskelligt, hvad for nogle typer aftaler man laver. Men det japanske garnfirma med base i Tyskland skrev jeg ned til, jeg skulle bruge noget garn, og det var faktisk ikke så super meget, jeg skulle bruge. Og jeg fik også garnet. Det var rigtig fint. Men sammen med garnet, der fik jeg også lige en lille seddel om, at det garn, der ikke blev brugt,
Det er også garn, der var brudt, altså hvor banderolen var taget af og så videre. Det måtte jeg meget gerne sende retur igen, når jeg var færdig. Og det synes jeg jo var lidt mærkeligt, det der med, hvis man skulle sende 10 gram garn tilbage, eller sådan noget lignende. Og synes jeg var lidt skørt, så det er faktisk et brand, jeg ikke har samarbejdet med sidenhen. Jeg endte med slet ikke at bruge deres garn og bare sende det helt retur, for jeg synes, det blev lidt bøvlet. Så ja, selvom det var noget lækkert garn, så skal der strikkes mønster. Dum dum. Det var den der indtagning her til venstre. Den flotte. Bagom. Sådan der. En ret. Chup, chup. Og indtagningen. I kan snart mønstret udenad. Sådan der. Det er også derfor, at jeg ikke siger helt så meget nu her, når jeg strikker. Det var ude på anden omgang, hvor jeg bare snakker lidt om løst og fast. Så heldigvis så er det sådan, at i den her branche her, så er vi, de fleste af os, vi er jo kollegaer, konkollegaer, som vi kalder det. Vi er jo både konkurrenter og kollegaer, og det er altid rigtig rart at mødes, og vi har jo rigtig meget at snakke om, når vi mødes, og ja, der er en lille smule rivalisering på nogle fronter selvfølgelig, det er klart, fordi det danske marked er et lille marked, og det er heller ikke alle, der er glade for at skal fortælle, hvad de har på tegnebrættet sådan i fremtiden. Og sådan. Men langt de fleste er super samarbejdsvillige og hjælpsomme. Jeg glemmer aldrig, det var da jeg havde skrevet min første bog. Havde jeg mødt Anette Danielsen på Fanø Strikkefestival. Og vi holdt i kø bag ved hende. På vej hjem til fra Fanø, hvor man venter på færgen, der kan man jo holde i kø i et øjeblik, er der nogen, der ved, eller lidt længere. Ja, jeg tror faktisk, Anette, hun holdt faktisk bag os. Og jeg er sådan lidt, ja, jeg kendte hende jo ikke. Jeg kendte ikke nogen af dem dengang. Jeg kendte kun, Helga Især, fordi hun var min lokale garnbutik, og ellers så kendte jeg overhovedet ikke nogen strikdesignere. Men inde i bilen, så siger den ene af de piger, jeg kører med, synes du ikke, at Anette og dig, I skal bytte bøger? Det var ikke noget, jeg vidste, man gjorde, men det gør man. Designere, de bytter bøger med hinanden. Og hun gik ud af bilen og gik hen med min bog til Anette Danielsen, og så kom Anette, hun kom så hen til mig og sagde, at det var en super flot bog og sådan noget. Og jeg fik hendes bog, nyeste bog. Hun har jo mange, det havde hun også allerede dengang. Og så byttede vi. Og så et par måneder senere, så ringer hun til mig, mens jeg er på arbejde. Dengang var jeg skolelærer, så jeg kunne ikke tage telefonen, men jeg ringede i min frokostpause. Så ringede jeg tilbage til hende. Og så siger hun så, ved du hvad, jeg arbejder på sådan et bogprojekt, hvor jeg gerne vil invitere en masse danske strikdesignere med på det her projekt. Og jeg vil rigtig gerne have dig med. Og der tabte jeg lige underkæben og var ved at falde bagover op i mit klasselokale. Tænk så, at Anette Danielsen, selveste Anette Danielsen, for mig, der var hun den største af de største, og det er hun stadigvæk en af de største af de største her i Danmark. Og jeg var totalt op at køre over det. Og jeg sagde selvfølgelig ja, og bogen den hedder Mange Masker. Og har været, det er nogle år siden, vi har udgivet den. Og jeg gik ned fra lærerværelset, og så sagde jeg til mine kollegaer, der strikker. Ved I hvad? Anette Danielsen, hun har ringet til mig. Og de var jo lige så højt op at køre over det, som jeg var. Og jeg kunne faktisk slet ikke undervise resten af dagen. Jeg var simpelthen så høj over, at Anette, hun havde ringet til mig, at hun kunne lide det, jeg lavede. At det var så fint, at hun faktisk synes, hun gerne ville have mig med i en bog. Det synes jeg var helt fantastisk. Så jeg skrev en opskrift, og det er sådan en, den er i retriller og gobelængstrik i nogle fine, fine farver, synes jeg selv. Og den kom med i bogen, og den er jeg stadigvæk super stolt over. Bogen er kun udgivet én gang. Jeg håber jo virkelig, at vi en dag, alle os, der skrev bogen,
beslutter os for at udgive et oplag mere, fordi at, jeg ved, den er ved at være udsolgt. Så det kunne være super cool. Så ja, måske så kender du allerede bogen. Det var sådan, at mit strikkeliv, det virkelig tog fart, fordi så nogle år senere, så skrev jeg min anden strikkebog, den der hedder Dimserier. Og så kom der den der skolekonflikt. Så sagde jeg op. Så gad jeg ikke at være lærer mere. Jeg var specialklasselærer, jeg kunne ikke rigtig helt se mig selv i den konstellation. Så jeg valgte at sige op. Og så begyndte jeg at arbejde med mit design og med at undervise i strik. Og jeg skal skynde mig at sige, at det er jo ikke nogen guldgruppe. Jeg er rigtig glad for, at min mand, han synes, det er okay, at jeg ikke bidrager så kæmpestort. Så. Men det har taget om sig, og det er blevet rigtig, rigtig godt. Nu skal jeg lige tælle, hvor mange jeg har her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Vi skal have en pind mere med udtagninger, og så er det slut med tommeludtagninger. Så han har været tålmodig med mig i mange år, min mand, fordi at i starten gav det jo nærmest ingenting. Altså virkelig næsten ingenting. Og så gav det lidt mere, men ikke super godt. Og det er faktisk først nu her, efter jeg er kommet tilbage, efter jeg har født og har fundet på, at jeg vil lave de her online kurser. Det er faktisk først nu, at det virkelig, virkelig tager fart, og at det giver en økonomi, jeg synes, jeg kan leve godt af. For det er faktisk sådan, at man skal skrive i hvert fald 8-10 opskrifter, som man får penge for hver måned, hvis man skal leve af at skrive opskrifter for firmaer. Og det var det, jeg gjorde i mange år. Så der, det var ikke, det kom aldrig til at ske for mig. Altså så mange kunne jeg simpelthen ikke skrive. Det var jeg slet ikke inspireret nok til. 1, 2, 3. Og så var det igen forom her. En dobbeltcentreret indtagning. Bag. Ej, jeg gjorde det igen. Kan I se, hvad jeg gør? Så du det? Jeg gik i gang med at lave mit mønster. På håndfladen. Der skal jo ikke være noget mønster. Så er det bare lige med at strikke lidt baglæns her. Igen. Sådan er det, når man snakker. Sådan der. Men alt i alt, så har jeg jo et job, som jeg er super glad for. Jeg elsker at skrive strikopskrifter. Jeg elsker at undervise. Jeg holder i den grad af at lave videoer som denne her. Og ja, nu er jeg spændt på, hvad I siger til det her meget, meget lange format. Om det er noget, I kan lide. Eller om det her, det bare bliver den eneste enormt lange video fra min side af. Det er jo ikke sådan, at jeg kommer til at udgive så lange videoer her hver uge eller hver måned. Det bliver sådan en gang imellem, hvor jeg synes, at nu har jeg lidt at sidde og snakke om. Og jeg har et projekt, der passer rigtig godt til lige at lave over sådan en enkel video her eller to. Og jeg har faktisk besluttet lige nu her i skrivende stund, at den her video her, den bliver delt i to. Fordi så slutter jeg her, når jeg er færdig med at tage ud til Tommelkiel. Og så fortsætter jeg, altså lægger den op, og så fortsætter jeg efterfølgende, sådan, så det er en todelt video. Fordi det tror jeg, det er det, der kommer til at give bedst mening, eller så bliver den frygtelig, frygtelig lang. Så, men jeg lægger begge videoer op samme dag, sådan så at man kan se dem lige i rap, hvis man har lyst til det. Sådan der. Yes. Og så er det bagom igen her. Og to ret sammen. Så er det vrang tilbage. Og nu har jeg fået taget alle de masker ud til tommeltot, som jeg skal. Det var nemlig 11 masker. Mener jeg. Skal jeg lige have talt efter.
Sådan der. Ja. Det her med at lave strikkevideoer, det har jeg gjort i rigtig lang tid. Og hvis man kigger tilbage på min YouTube-kanal og ser nogle af de aller første, så kan man også se, at jeg er kommet langt, både i forhold til at lave videoerne og til at redigere. Men også i starten, der var jeg rigtig meget på det, der hed Periscope dengang. Og på Periscope, der startede man sine videoer sådan her. Hej, jeg hedder Charlotte, og du finder mig på www.bajk.dk. Sådan startede man sine videoer. Så sådan startede jeg alle mine videoer her på YouTube her. Og nogle gange, når jeg deler dem, så får jeg sådan helt ondt i maven og krøller tæer over og høre mig selv. Jeg kan næsten ikke holde det ud. Men der ligger faktisk nogle super, super fede videoer om at strikke med farver, altså om at vælge farver. Hvordan vælger man de her farver her? Det ligger der en hel playliste med. Og det er en af mine meget populære playlister. For det er noget af det, at jeg var kendt for i starten. Det var at være en farverig strikdesigner, det er stadigvæk. Men også at være den, der tog ud og underviste i at strikke med farver. Mit kursus dengang, det hed Krydret Strik, fordi at det var det, jeg havde kaldt min første bog, og den var meget farverig. Og senere hen, så hed det Magiske Nøgler, og nu hedder det bare Mit Farverige Univers, når jeg er ude og strikke, eller Charlotte K's Farverige Univers. Så sådan der. Så har vi to pinde tilbage. Sådan der. Skal jeg lige se efter her. Her der kan man, nu viser jeg lige, hvordan at du kan tælle, om det nu var det nu, 11 eller var det 12 masker. Så jeg tæller lige her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11. Det var 11. Og det, jeg tæller som en maske, det er jo dem her. Det her, det er en maske. Og det her, det er den næste maske. Så det var 11. Så jeg strikker lige en pin her med det sidste mønster. Og så tager jeg ikke ud til tommelkile. Og så skal du se resten af filmen. Altså hvordan jeg afslutter min tommeltot og strikker resten af handsken færdig. Og laver hele monteringsdelen. Det kommer i den næste video. Så jeg håber, at det her format her, at det har været sjovt og hyggeligt. Og at du selvfølgelig giver en tommel op og skriver herunder, hvad det er du, hvad du synes om det her format her. Om det er noget, jeg skal gøre mere af. Eller om det var ikke lige, det er ikke lige dig. Det er helt okay, at man skriver det, fordi at dybest set, så gider jeg jo ikke at lave noget, som mine seere, de ikke gider at se. Så, men jeg vil stadigvæk også gerne lave noget, som er sjovt, og som giver mening for mig at lave. Og lige nu, der synes jeg, at det her virkede super sjovt. Inspireret af Arne og Carlos. Så det var foran en ret. Bagom. Og herover der kører også bagom, og to ret. Og så strikker jeg lige en pin vrang tilbage, og når du så kommer næste gang, så er jeg klar til at vise tommeltotten. Så du skal bare forestille dig, at du lige har set, at jeg har strikket en pin vrang tilbage.